Vi er ude på det danske filmstudie. Et gammelt filmstudie, hvor der er blevet lavet masser af film. Og det vi skal lave i dag, det er, at vi skal lave en film. I skal lave en film selv, som bliver klippet sammen, og som I kommer til at se i aften. Vi har lavet et rigtig dejligt kostume til LG. Nu vil jeg tage det på, så jeg lige vil demonstrere, hvordan superhelten fra Elgiganten ser ud. Han ser sådan her ud. Over i studie 1, som er et stort studie, der kommer til at være stuntundervisning. Så tager vi næste ting, det er slag i hovedet. Ja. Det virker bedre, ikke? Tager ham her, tager ham lidt op og trækker ham ned og trækker knæet i hovedet her. Ja, den sad der faktisk. Jeg vil lige lave optagelser af jer, og så skal jeg vise jer, hvordan det ser ud, når det går galt, og hvordan det ser ud, når det går rigtigt. Så ved du, det går. Så stopper jeg. Det bliver meget mere intens på den måde. Alle sammen skal hjælpe hinanden, fordi man kan sagtens gå i sort, og jeg har ikke særlig lang tid til det. I skal hjælpe hinanden til at producere replikker, køre en dialog nu, og så se, hvad der kommer ud af det. Du starter, det er dig, der ligesom forhører hende. Yes. Okay. Prøv at høre her. Hvis jeg ikke får at vide, hvordan CD-ROM er nu, ikke også? Så bliver jeg simpelthen nødt til at sætte den fødder af. Så har I nu 2 timer og 25 minutter til at lave den fedeste film. Det er simpelthen godt, det der, mand. Så lad os prøve at tage det med kamera på også så.